Jeg hedder Andreas Granander Thomsen. Jeg er 18 år, og jeg er fodboldtræner. Jamen, det startede jo ved, at min far var træner. Og så spurgte han, om jeg ikke ville komme op og spille, for det var vinter. Jeg sagde, jamen, det vil jeg da gerne. Og så startede det der med at sætte kegler op og hente bolde og sådan noget. Hvis der er plads til det, få nu nogle skud på mål. Vi ved, at vi er gode til at skyde, så bare få nogle skud på mål. Det taber vi ikke noget på. Okay? Når jeg er på banen som spiller, så er det ikke mig, som står med det der. Jeg kan ikke lige pludselig lave om på det hele. Det kan jeg jo som træner. Og stå på sidelinjen og sige, nu kører vi altså sådan og så videre. Ikke? Det kan man jo ikke helt, når man er på banen, fordi så står der jo en anden træner og bestemmer alt det der. Ikke? Sådan nogle ting, der gør, at jeg hellere til træner og gerne ingen anden af spiller. Så det er simpelthen noget med at få lov at bestemme og have kontrol? Ja, det er nemlig. Det er sådan lidt kontrol-freak-agtigt. Jamen, jeg bruger jo 4 dage om ugen. Det er træning mandag, tirsdag, torsdag og kamp lørdag. Så er vi i bilen og på vej op til stadion i Frederiksværk. Og nu begynder spændingen at stige, og man begynder at glæde sig rigtig meget. Godt, dreng. 100% nu, ikke også? Ja. Nu gælder det. Nu er det 80 minutters fuld koncentration, 110% dedikation. Og så skal vi bare have de 3 point, ikke? Ja. Happy og drenge. Ja. Fokus 100% på os selv. Ja. Der skal ikke være noget pis af nogen art, vel? Nej. Happy og drenge. Ja. Stå for hinanden. Ja. Jamen, vi er der også derude, ikke? Ja. Vi skal være sejre 3 gange. Midtjylland! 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 Og drenge, kom på starten. Der går 1000 ting igennem min krop hver sekund. Altså, det er glæde. Og det er ærgelse, og det er rigtig mange ting. En af drengene kan løbe med bolden, og så ser det rigtig godt ud, og så mister han bolden, og så bliver man ikke så glad. Så det er lige så hurtigt, man er glad, lige så hurtigt rører man ned igen. Det er for det første jo en passion for at hjælpe drengene og guide dem osv. Og så er det samtidig med, at jeg godt kan lide at være en form for leder. Og det behov for at være noget leder, får jeg jo så opfyldt med at være træner, fordi at jeg kan sige til drengene, hvad de skal, og så til en vis grad hører de efter at gøre det. Med drenge, hør nu, vi er stadig i gang, ikke? Skal vi ikke gå ned, bare fordi vi har fået et mål? Fortsætter vi! Jeg kunne godt se mig selv som en fodboldnørd, ved at fodbold, det er det, jeg hele tiden er i, og det er noget, jeg hele tiden tænker på, og det er noget, jeg følger med i hele tiden. Fodbolddrømmen er jo så, at jeg kan være her i et år og et halvt år mere, og så vil jeg tage tilbage til Lyngby måske. Jeg skal lige gøre gymnasiet færdig først, så jeg har tiden til det. Drømmen er jo, altså, det er jo vi cheftræner på et eller andet stort hold, ikke? Men det ligger jo langt ude, og det er en lang proces. Dejligt at se bare hele vejen rundt. Alle tog ansvar. Alle spiller pisse godt. Det er med en dejlig følelse nu, at vi i hvert fald har fået 1 point. Som Mike siger, det er pisse ærgerligt, at vi ikke lige får 3 point. Sådan det er bare. Yes. Nu skal vi bare tænke mod næste kamp, ikke? Og der skal vi bare gøre det lige så godt, som vi gør i dag. Yes. Super. Jeg synes godt, du giver sodavand. Ja, jeg kan godt give sodavand.